Jeg hedder Mikkel Mørkeberg, og jeg er partner her på Apéro. Apéro er en bar for folk, der godt kan lide at hygge sig og få et dejligt glas, om det er en cocktail eller om det er vin. Få nogle rigtig gode snacks til. En bar, der leverer, synes vi selv i hvert fald, på et ret højt niveau. Vores første indtryk af Colleq var, at det var saftsuseme med nogle gode priser. Vi så helt sikkert et stort potentiale i at spare nogle kroner i løbet af hver måned og i løbet af hele året. Det største plus ved at være en del af Colleqs fællesskab er, at vi ved, at mange af vores kollegaer i branchen og de andre restauranter, der ligger i området, også handler med jer, som skaber økonomiske fordele for alle parter. Samarbejdet med Colleq har gjort det meget nemt og strømlinet for os at vide, hvornår vi bestiller, og hvornår vi får, og hvad vi får, og hvor meget vi får. Vi kunne helt sikkert, eller vi vil anbefale Colleq til andre restauranter, fordi at det er nemt og håndgribeligt og en billig løsning.